mig at fange. Alle dem, der overhaler nu, de skal bare reportes. Han er kørt ud i marken. Ja, han kunne få lov til at sidde fast. Herregud. Jeg skulle kravle igen. Hvad så, hvor tæt er jeg på dig? Tæt nok, tænker jeg. Shit, man. Kræftede mig lige før det gik galt, det der. Hvad, er der en bil, der prøver at passere, eller hvad? Eller er det bare Smokies rødgrønne? Ja. Der er en mere. 12.50. Fuck, man. Au. Triller du lidt? Ja, det sker nogle gange. Jeg har selv prøvet at opleve det. Lige pludselig, så er jeg nærmest i fuld bakgear. Har du taget dem der, Daniel? Ja, det... Jeg har... Prøv at vente. Jeg lagger lige. Hvad den der? Så har jeg også fået gennem klippet med... Jeg tror, der var 3 eller 4, jeg fangede. Det er jo sådan set også en måde at gøre det på. Fire dage. Og det var... 5.64, det var en af dem, som jeg lige fangede. Man fik 4 dage. Ja, så kunne han bare lære det. Jeg kan helt ud af linjen. Og der parkeres. Hvor tæt er jeg på? Det ved jeg ikke, tæt nok. Eddermame. Der er fucking mega ekstrem lang kø, kan jeg godt fortælle jer. Ej, er der tættere på nu? Ikke længere. Der kommer en mere. Der bremser jeg. En dag. Ja. Jeg nåede ikke engang at fange ham. Det var 5.48. Det er ikke godt med, man. Du er sådan rent barbarisk. Så må jeg ellers være med at køre så tæt på dig. Jo. Ham der 5.48, som jeg så, der stod stille. Jeg tænkte på, om jeg skulle tage P-info på ham, men jeg kunne godt se, at han fik lige 4 dage. Ja, det er fandme ikke smart at overhale. Ikke lige her. Helt sikkert. Og så er der bare dem. Og så er der bare dem, der ved det... retarderet. Daniel, du lægger lidt. Jamen, det kan jeg godt tænke. Så skal du bare holde lidt afstand. Det gør jeg også. Mm.
Ja, jeg triller i tredje gear. Jeg triller også. Yes. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er helt herude. Jeg er åbenbart en, der er godt. Ja, ham foran mig, han kan åbenbart godt lide at kravle helt ud over den hvide linje til højre. Mm. Jeg er helt ude til den hvide linje til venstre. Ja. Jeg tror bare, jeg placerer mig selv sådan et sted midt i. Ja. Jeg skal også lægge her, fordi så kan de blive reportet for det. Det kan jeg godt se. Jeg kan lige se dig sådan... Så kan jeg ikke engang se din... Jeg kan lige stoppe med at tage et plan. Ej, hvad er været klokken... 6.19? Ah, så kan vi ikke fjerne lyset endnu. Jo. Til de kører lidt til derpå. Der var en, der lige blev kigget. Nu kan jeg lige se toppen af taget. Yeah! Så kravler jeg lige lidt fremad. Nu kan jeg næsten ikke engang se, hvor der står pilot med. Har I tjekket spillere tæt på? Wow, that lag 254. Der er åbenbart en, der lagger ekstremt. Jeg synes ikke, det er så slemt. Pois é, pois é, tá foda, hein? Mas tá massa, massa. Oh. Bah, cara, nunca vi disso, rapaz. Que massa. Não ainda escreveu pro Skype. Não trilha, é. Ja. Ja, lad os se. 115, hvor er han? 328, der blokker. Åh, oh, en skan, eller en Mercedes, der bare er stoppet op. Nu er der en mere, der røg. Det er en 287. Du har ham ved siden af os. Jeg tror ellers, I sagde, at han var... Sagde ikke, han var 115 eller noget? Det ved jeg ikke. Hvad for noget? Jamen, han er sgu da ikke blevet kigget. Han er da væk fra min skærm endnu. Ja. Det kan godt tænkes. Admin, Garmin, admin. Ja, forsvandt, det gjorde han i hvert fald, det er helt sikkert. Ja, ved I hvad? Jeg har engang kigget på den her vej. Der det går nok. Det går nok. 87, hvad? Nå ja, før der var det 96. Ja. Jamen, så kom der. Et af kræ. Nu kommer Lasse også ind. Jeg tror, det er ham, der skal have en på Skype. Det kan godt tænkes. Hiv mig ind. Jeg er trist for ham. Det er mig, der skal gå der. Ups. Hej. Jamen, jeg har en kat, der gerne vil op på mit skød. Hun vælger den mest besværlige vej. Ja. Og så vil hun, det vil hun ikke engang, hvad det er, det er bare travlt.
Jeg kan se Daniel. Og så bomser vi. Hov, ellers han. Ja, det må du heller lige passe på. Åh, var du næsten oppe i røven af mig alligevel. Nej. Jeg kan godt komme tættere på. Nej. Du har været tæt nok på. Du har været helt oppe og røre mig. Så... Kan jeg godt komme igen? Hey. Hey. Ikke til dig. Du efterlader bare ben over det hele. Så er jeg tæt på dig igen. Nu er der en med, der er blevet kigt. Der er en, der er lige blevet bandet. Ja, en dag. I love admin. Åh! 20.39, tag lige ham. Sorry, we cannot find that player. Han blev lige bandet i en dag. Var det ikke 2059? 2039. Det, jeg fik lige præcis skrevet det op, og så var det sådan, nå, player banned. Sorry, we cannot find that player. Jeg nåede engang at få hans pæn. Dalen vil gerne, og Lasse vil gerne ind. Jamen, jeg har ringet til ham. Men han er stadig rød. Så må jeg lige parkere min bil her. Ja, han var inde i samtalen og ringede ham op. Han er ikke inde i samtalen, kan jeg se. Helvede, kørte du op på nærmere? Nej, jeg trillede tilbage. Ja, du triller tilbage, men du kørte op i røven nærmere, fordi jeg hoppede rundt, da jeg kom ind. Ja. Ah, sådan der. Nu er jeg kommet tættere på. Du kunne bare lade være med at køre op i røven om. Nu triller jeg det. Ja, vi er oppe på 76. Det er ikke helt så slemt. Hvad så, drenger? Hvad så, tøs? Hvad så, klump? Ej, klokken er 7. Vi må slukke lyset. Vi sidder bare i en kø. Nå, hvorhen er Vi er mellem Duisburg og Palais. Den der franske landevej med mega kø. Der hvor vi plejer at køre. Ja, hvor der var, hvor der er mega kø. Der er en der også kan bandes der. Ham der, den røde der. Ja. 644. Tag du ham, Daniel? Hvad kører I mod? Ned mod havnen eller den anden vej? Vi kører i retning mod, Calais. Vi skal over til togstationen. Den 593, så der lige røg. Min mand er stadig den der 644. Jamen, det går nok. Mailand. Nå, nu kan jeg få lov til at færdig, hva'? Forvandende ting. Hvorfor? Det oplevede jeg også engang. At blive teleportet. Hvor endte du så henne?